Det her, det er en meget, meget speciel bil. Ja, det er faktisk en sportsvogn. Den er firehjulstrukken, den har 280 hestekræfter, en 1,6 liters turbo-benzinmotor, og så er den bygget af Toyota. Det er en Toyota GR Yaris, og det er meget, meget vigtigt at sige GR Yaris, ikke Yaris GR Sport for eksempel. Den hedder en Toyota GR Yaris, fordi GR står for Gazoo Racing. Det er den her bil, som ligger til grund for de rallybiler, som Toyota de vinder med i rallyverdensmesterskabet. Toyota har vundet verdensmesterskabet de sidste 3 år i øvrigt på e-fuel, altså fuldstændig CO2-neutralt. Og for at kunne udvikle den bil, skabte man altså denne her GR Yaris. Nu er den kommet i en anden udgave. Denne her, den har nemlig 280 hestekræfter. Den første udgave havde kun, sådan lidt i anførselstegn, 261 hestekræfter. Den har også et drejningsmoment tæt på de der 400 newtonmeter, 390 tror jeg i øvrigt det er. Og det gør altså, at jeg kan køre fra 0 til 100 km i timen på 5,2 sekunder. Og så er jeg altså hjulpet af en fuldstændig ny gearkasse, en 8-trins automatgearkasse, som skifter i princippet lige så hurtigt op i gear som ned i gear. Men jeg skal lige se, at det her ret, det sidder rigtigt. Der er nemlig det ved det, at man har gjort forskellige ændringer også inde i bilen. Man har sænket hele instrumentpanelet, ikke mindre end 5 cm. Man har sat spejlet her et par centimeter højere op, hvilket har det lille minus, at fordi jeg har sådan lidt korte arme, så sidder jeg forholdsvis opret i bilen, og så kan jeg ikke se så meget ud gennem, gennem bagspejlet. Det betyder i øvrigt også, at når jeg nu har styrthjelm på, for det har jeg i øjeblikket, jeg skal ud og køre på den der racerbane, eller i hvert fald prøvebane, eller testbane, eller hvad vi skal kalde det for, som ligger her i nærheden af Lyon i Frankrig, at jeg kan ikke få mit hoved tilstrækkeligt langt bagud. Det støder simpelthen, styrthjelmen her, den støder simpelthen ind i den der nakkestøtte, der er omme bagved. Så det er sådan nogle ting, som generer mig en lille smule. Nå, det vi skal, det er, at vi skal lige ud og prøve bilen med den her 8-trins gearkasse, og lægge mærke til en ting, det er, at når man gear ned, så laver den mellemgas. Det er sådan set en interessant ting at konstatere. Nu gætter jeg på, at nu sætter jeg i gear, og så giver jeg et signal, og han giver mig thumbs up, og så har jeg lov til at køre. Vi skal selvfølgelig køre lidt stille og roligt til at begynde med. Der er vist andre biler ude på banen også, det må jeg selvfølgelig hellere lige holde lidt øje med, så godt jeg nu kan. Men det er en interessant bane, som ikke har nogle meget lange langside, men den har dog noget langside, men vi tager en runde uden den lange langside, for det er egentlig ikke det, der er interessant. Det, der er interessant, det er i særdeleshed at opleve både den powerfulde motor, firehjulstrækket osv., men altså også det, at den laver det der mellemgas. Så det skal I sådan set lytte til, når vi nu er ved at være så langsomme ude på banen. Så kunne jeg godt tænke mig lige at se, om der er nogen anden bil, som er i færd med at komme ned ad langsiden lige præcis nu. Det må jeg hellere holde lidt øje med. Det ser ikke sådan ud. Godt, så kan jeg godt give lidt gas. Man har sat nogle kejler op her på banen, som ligesom viser, hvor man skal køre hen. Og nogle steder også for ligesom at bringe hastigheden ned. Det, der er interessant, det er det utroligt store drejningsmoment, den accelerationsformåen, og så er den så nem at køre. Nu har jeg kun kørt nogle ganske få omgange på banen her, det er faktisk første gang, jeg kører den med automatgearet, så jeg kender den ikke, jeg har ikke fået den sådan meget ind under huden. Men det er netop et godt udtryk for, at fordi bilen er så nem at køre, jeg har kørt med den ude i bjergene også, så skal der altså ikke så meget til, før man kan køre forholdsvis hurtigt her. Alle de kejler føler man sig indimellem sådan lidt som en hund i et spil kejler. Men det er en fed bil, og den er forbedret også omkring hele, skal jeg lige igennem de der ting der. Den er meget mere vridningsstabil end forgængeren. Den er blevet stærkere også i hjulophængene. Man arbejder jo på hele tiden at forbedre de her biler med det formål at kunne overføre erfaringerne fra dem til almindelige gadebiler. Og så kommer vi til det stykke. Ej, så tager vi lige den der langside.
en kraftfordeling, som ligger 60% sådan som standard ude på forhjulene, 40% på baghjulene, og så finder den øret selv ud af at ændre på det der, og lade den meget tydelig mellemgas. Men jeg tror, I har fået en fornemmelse af, hvordan den her bil den er at køre, så nu stopper jeg talestrømmen, og så kan I jo følge lidt med, indtil jeg stopper videoen også.